nu skal vi til Kolding for at filme nogle studenter, der dimitterer på noget, der hedder Akademiet for Talentfulde Unge. Så nu skal de have diplomer og så videre, og så er de så hyret også til at filme det. Så sørger vi for det hele, så det ikke skal bøvle med for meget. Det er ligesom det, vi gerne vil i Instafilm, det er at få vores kunder til at slippe for bøvl. Hej, er det Lisa? Ja. Hej Lisa, pænt goddag. Hej. Så kan du lige få den her på, jo. Ja. Ja. Altså, jeg har sagt til Janne, at det der med at være fotogen, det er ikke lige mig. Jo. Jeg laver en historie om Lisa, der skal have et diplom, og det har jeg filmet, og så filmer jeg lidt omkring, så har jeg en masse billeder, der sådan, hvor man kan klippe det. Man ligesom skal vide, hvad det er for en historie, man gerne vil fortælle, når man tager ud og filmer. Tak, hvor du god! Jeg tager din microporter, så vi er done. Så skal der sgu nedpakkes, gamle. High five, Tarzan! That's a wrap.